Den her idé om, at de var særlig fine og særlig uspolerede, den blev grebet i begyndelsen af 80'erne sådan for alvor, selvom der er tidligere spor af den. Og hvis man går på de her krop, sind, ånd med sig, som afholdes årligt eller flere gange om året, og også i Danmark, så vil man se den ene selvbestaltede shaman efter den anden, der som på billedet her altså tilbyder healing og terapi og åndelig vejledning og hvad sådan noget ellers hedder, af klienter, der mod betaling kan få hjælp til det, de nu skal. Og her ser vi, hvordan det hovedsageligt er nordamerikanske indianere, der danner reference for det her. Det er alt overvejende nordamerikanske indianere, der ligesom har grebet fantasien og er blevet bindeledet, eller hvad vi nu skal kalde det, for de her forestillinger. Neoshamanismen er altså blevet en integreret del af den moderne New Age-religion. Og jeg vil give jer to små tekster. Det er dødssygt med tekster på sådan en PowerPoint, det ved jeg godt. Men alligevel, det er nogle kursusbeskrivelser fra nogle af dem, der igennem 20 år efterhånden har udbudt kurser om det her. Shamanisme er menneskenes ældste spirituelle tradition og magiske håndværk, brugt verden over til helbredelse, problemløsninger til at opretholde balancen mellem mennesker og natur. På grundkurset bliver deltagerne indført i de grundlæggende shamanistiske idéer og metoder. Også Norden har en gammel shaman-tradition. Shamanisme er ikke noget specielt indiansk eller eksotisk, som mange tror. Vi har som mennesker alle evnen til at praktisere shamanisme. Og videre hedder det. Kernen i kurset er den shamanistiske rejse til åndernes verden. Vi vil lære, hvordan tromme, sang, dans og ritual hjælper os med at skifte til en ændret shamanistisk bevidsthed, så vi kan gå på opdagelse i åndeverdenen. Der, i den anden virkelighed, kan vi møde vores åndehjælpere og hente kraft og indsigt til os selv og andre. Vi vil se på etikken og ansvaret i shamanens arbejde og lære, hvordan shamanistisk praksis kan bringe glæde og kraft til vores egen hverdag. Det er klart, det er sjovere end pileflet. Men hvordan kan vi så karakterisere den nye vestlige shaman, eller den nye vestlige shamanisme? Fordi efter min mening er der ingen grund til at rynke på næsen af det, eller sige, at det er forkert religion. Men det er religion under nogle nye vilkår. Det er nogle bestemte religiøse teknikker under nye vilkår. Vi kan i hvert fald konstatere, at den kosmologi, det verdensbillede, der opereres med, er meget, meget simplere end det, vi kender fra shamanismens kernelande. Vi kan også se, at den antropologi, altså den menneskeopfattelse, man jonglerer med, er væsentligt simplere. Shamanen, når man tager på kursus og lærer at slå på tromme i Danmark, har relativt få funktioner, hvorimod en shaman i et traditionelt shamanistisk samfund har mange funktioner. Økonomiske, politiske, handelsmæssige, fordelingsmæssige, alle de her ting. Og allervigtigst, så kan vi se, at når shamanismen omplanteres til vores samfund, så er der fokus på individet selv, mens koblingen til det omgivende samfund er meget, meget svag, hvis den overhovedet er der. Og så er den altså ofte koblet til New Age-forestillinger, der skulle nærmest have stået altid, tror jeg. Shamanism and Personal Mastery hedder en af utallige bøger. Hvis der er udkommet 500 bøger om det, jeg vil tro, det er på det lag. I hvert fald 100, som er sådan helt, helt evidente. Shamanisme og det at have fuld kontrol over sig selv, bliver pointen i den her sammenhæng. Dette fokus på individet selv er fuldstændig karakteristisk for New Age-religion, der netop handler om selvudvikling. Man vil gerne gøre noget godt for verden, men man vil altid sige, hvis ikke jeg selv vokser, hvis ikke jeg selv udvikler mig, hvis ikke jeg selv perfektioneres, så kan jeg ikke bidrage med noget. Derfor er den religiøse opmærksomhed vendt indad, fokuseret på mig. Og det er jo ikke så mærkeligt, det er en religionsform, der er blevet populær i Anders Fogh Rasmussens Danmark, kan man sige, hvor selvoptagethed og tabet af samfundssind og solidaritet med andre har været et adelsmærke. Så selvfølgelig er der en sammenhæng mellem den politiske udvikling og udviklingen i folks religiøse fokus. Man kan altså sige, at hvor den klassiske, traditionelle shamanisme er social i ordets absolute forstand, i og med, at den handler om samfundet, så er den, når den omplanteres til Vesten, primært et anliggende for individet, og dermed noget helt, helt andet. Man kan spørge, er det rigtig shamanisme så?
Ja, det er rigtig shamanisme, efter min mening, under nogle ganske bestemte kulturelle vilkår, hvor de tre friske, hvad hedder sådan nogle, friske fyre her, tre friske shamaner, er det, der nu engang findes her. Og vi smiler af dem, men de ser ikke sjovere ud end folk med pibekrave, efter min mening. Eller en skæg turban, eller en dusk i nakken, eller hvad religiøse eksperter har rundt omkring i verden. Vi er nødt til at anerkende, hvis vi vil forstå det her i antropologisk eller religionshistorisk forstand, at det her er fuldstændig autentisk religion. I og med, at alle religioner har plukket fra noget andet, har udviklet sig og har formet sig, var mærkelige i starten og er først blevet anerkendt efter lang tid. Her har vi altså noget, der lige nu er mærkeligt, men som måske vil bide sig fast og være selvfølgelig på længere sigt. Og omvendt kunne vi jo stille spørgsmålet her, hvor vi er hos Toba-folket i det nordlige Argentina, om det her det er rigtig kristendom. Ja, det ligner jo ikke en folkekirkelig menighed. Det var, hvad jeg sådan lige kunne finde på computeren i går aftes. Og det ligner jo ikke en kirke i Vanløse. Men det her, det er altså fuldblods kristendom, sådan som det nu udtrykkes og viser sig der. Sådan som man har forstået den pågældende religion der. Så var der det her med erfaringssamarbejdet. Prøv at se, her har vi en etnobotaniker, han hedder Mark Plotkin. Og han er i gang med at indsamle nogle planter sammen med nogle Tirio-shamaner fra Surinam i Sydamerika. Og her kan vi se, hvordan det, jeg kalder erfaringsbaseret viden, står over for biokemisk viden. De to shamaner her ved præcis, hvordan planterne virker. De ved præcis, hvad det kan bruges til. De ved præcis, hvordan man skal håndtere dem. Men de har ingen biokemisk viden. Det har etnobotanikeren til gengæld. Han ved, hvorfor de virker. På videnskabelig måde, hvor de andre de kun ved det i kraft af deres erfaring eller under henvisning til deres religiøse fortællinger, deres myter. Og derfor kan vi se, at vi her har praktisk erfaring over for en videnskabelig idé baseret på teorier og hypoteser, som så kan efterprøves, og så når man hinanden. Det er meget svært at indhente flere tusind års kulturelt akkumuleret erfaring om planternes betydning og effekt. Derfor er etnobotanikeren her afhængig af de lokale shamaner for at finde ud af, hvilke af de tusinder og atter tusinder og atter tusinder af planter, der er værd at interessere sig for, når man vil lave medicin eller noget andet. Derfor samarbejder de. Og derfor glider den shamanistiske viden i denne her sammenhæng om planterne og planternes funktion og effekt sammen med vestlig videnskab på en måde, man måske ikke lige havde overvejet. Det sjove er jo, at når shamanerne de fortæller, at de har besked, at ved besked om den og den og den plante, så er det fordi, det er noget, de har fået at vide af ånderne, mens de har rejst til åndernes verden osv. Det vil sige, at den viden, vi kan høste om skoven, skal filtreres gennem deres religion på en eller anden måde, fordi de i deres selvforståelse kun ved det, de ved i kraft af deres religiøse samarbejde med ånderne. Og det vil sige, at viden om i det her tilfælde plantemedicin for eksempel, formidles i den shamanistiske religiøse praksis. Og man ved, at hvis den religiøse shamanistiske praksis ophører, så har viden om disse planter ikke noget formidlingsspor længere. Det vil sige, at hvis vi vil vide, hvad de ved om skovens planter, så skal vi sørge for at opretholde deres betingelser for at fastholde deres religion. Dermed bliver kristen mission blandt Tirio-shamaner en trussel mod vores betingelser for at finde den medicin, der løser problemer med kræft eller HIV eller noget andet. Det synes jeg er meget skægt.